Så nu har jeg talt med jer. Håber det var sjovt. Håber det var sjovt at tale med en eller anden homo. Bedre kaldt Sebastian. Yep. Ja, undskyld hvis han ikke taler særlig meget. Det er bare sådan, han er. Hvad? Hvad? Sådan er jeg da ikke. Det er bare dig, der er dum. Du har robotstemme. Nej, jeg har ikke. Jeg har nemlig slået Clownfish fra. Ja, men ikke robotstemme på Clownfish, men altså. Hey, stemme. Nej, hvad? Stemme fra Skype som bolle. Nå, nice. Altså, det kan godt være, at det er bare min mikrofon. Det er lækkert. Så. Jeg håber altså ikke. Jeg kan godt lide. Filmer du? Ja. Men det lyder bare ikke som om du filmer, for du taler slet ikke. Hvem siger jeg? Jeg gider ikke. Jeg går faktisk Gider rundt du i tale? ørken. Jeg har ikke noget at tale om. Okay, jeg kan tale for dig. Okay, hvor er du henne? Jeg er i en ørken. Okay, han er i en ørken. Hvor interessant. Ja, nemlig. Han kan for eksempel pisse i den, for det skulle vi til at prøve. Sebastian, man kunne ikke lige høre, hvad du sagde, på grund af, at min computer bugger så fucking godt. Kaktus. Fuck, Og så jeg er fucking glad for, at jeg får... det lyner! Er det creeper? Hvad? Er det en creeper? Nej, jeg sagde bare, det lyner. Et lyn? Ja. Jeg er bange for lyn.